Hvis du skal anbefale Foreningslederakademiet til andre, hvad vil du så sige til dem? Jeg vil sige, at det er sindssygt inspirerende at komme hver eneste gang her en gang om måneden, og så kommer der nogle foredragsholdere, som bare er sindssygt gode. De er meget forskellige, men de giver bare rigtig, rigtig god input, som man kan bruge rigtig meget til sig selv også, og i foreningslivet. Og jeg synes, det er super godt og inspirerende, og man kommer ud og kan være dødtræt, og så møder man andre kursister, som bare er på ligesom en selv. Det synes jeg.